Ja, vi har valgt at lave opgave 7, fordi vi synes, det var den mest spændende opgave, og fordi vi kan godt lide vand, og Elling kan godt lide vand, ikke også, Elling? Jo. Og de hjælpede man skulle bruge der skulle man bruge en vandflaske, man skal selvfølgelig bruge noget vand, og så skulle du bruge en saks til at kunne lave hullet i vandflasken med, så du kan få det sprøjten, altså til, få den til at sprøjte. Og så skulle du bruge en mobiltelefon eller et andet, så du kan tage et billede af strålen. Og vi har så valgt at lave det til en angrebstilling, som Elling gerne vil fortælle jer lidt mere om. Jeg vil gerne fortælle jer om en anden grænslinje, som Mads fortalte jer om. At jeg vil fortælle jer om. Ja, i den her... Vi har taget billedet og så sat det ind i geographer, som vi vil lave angrebslinjen i. Først skal man sætte nogle punkter ind. Og så kan du bruge den der, hvor der står nyt punkt. Og så har vi valgt at sætte punkten ved siden af der, hvor vandet lige præcis kommer ud. Og så skal du bare blive ved med at sætte punkterne henad, hvor vandet sprøjter hen imod. Sådan her. Og så når du er færdig med det, så går du ned i input og skriver flit poly. Og så kommer der sådan en, hvor der står liste med punkter og grad. Der hvor der står liste med punkter, skal vi skrive vores punkter. Det vil sige, at vi skal skrive I, stort I, komma J, komma K, og så videre, og så videre. Og der hvor der står grad, der skal man skrive hvilken grad linjen er. Om det er en første grads linje eller anden grads linje. Så vi skriver 2, fordi vi vil gerne lave en anden grads linje. Og når vi har skrevet det, så burde der komme en anden grads ligning og en funktion til hvordan anden grads ligningen er. Som I kan se, så er der kommet en linje, en bøjet linje. Og det er så en angrebsligning, og så kan man se heroppe, hvad funktionen er for den. Det var det, vi havde.